Vi har brug for en klog energiplanlægning. Tag for eksempel Herning. I Herning er de stolte over at være en miljøvenlig kommune, fordi de kan brænde træ af til varmeproduktion. Fint, så langt så godt. Men hvad så med nabokommunerne? I Brande er man for eksempel nødt til at køre på gas, fordi træer kan jo kun fældes én gang. Frem for at tænke i cigarkasser og bekæmpe hinanden, så er vi nødt til at samarbejde. Tager vi for eksempel Herningværket igen, så er det sådan i dag, at når de brænder 1 ton træ af til varmeproduktion, skal vi så sige, at det giver 1 varmeenhed. OK. Men hvad nu hvis vi opstiller store centrale og små decentrale varmepumpeanlæg? Så får vi lige pludselig et helt andet positivt billede. Varmepumper har en energifaktor, der hedder 1-3. Det vil sige, hvis vi stopper 1 del elektricitet ind i varmepumpen, så får vi 3 dele varme ud af den mindst. Og det vil sige, ved en klog udnyttelse af træet, frem for at lave direkte varme, men så producere elektricitet i stedet for, så kan vi gratis få foræret 3 varmeenheder frem for 1. Men her stopper mulighederne jo ikke, fordi vindmøller kan levere energi cirka 40% af tiden. Vi skal opstille en masse store havvindmøller, og så den resterende 60% af tiden, der fyrer vi træenergien af. Det betyder, at ved en klog kombination af vindmøller og på vindstille dage som backup energi, afbrænding af træ, kan vi frem for 3 varmeenheder pludselig få 5 varmeenheder gratis, uden at gå på kompromis med miljø eller forsyningssikkerhed. Kristendemokraterne er det eneste parti, der har en klog, sammenhængende politik frem mod 2050, hvor vi ikke er tvunget til at fantasere om store fremtidige energibesparelser for at få det hele til at hænge sammen.